Michael, vinduet det er smækket i, og hvis vi skal høre en status over det med OB-briller, så tænker du, den helt rette mand til det? Ja, det er jeg. Jamen, vi har jo haft en hel del aktivitet her i vinduet, og vi er glade for, at vi nu er kommet i mål. Vi har blandt andet fået Alexander på en permanent, Alexander Juhl på en permanent aftale fra Vendsyssel af, og det er vi rigtig glade for. Alexander har gjort et rigtig godt stykke arbejde, mens han har været her, og vi har så fået lavet en aftale med Alexander. Og så har vi fået Aron til klubben, som er en islandsk landsholdsspiller, som vi også ser frem til at kunne nyde i de roller, der nu bliver tillagt ham. Han er en midtbanespiller med en stor motor og i allerhøjeste grad et hjerte på det rigtige sted i forhold til at kæmpe hårdt for at få et resultat hjem til OB. Så han er også en rigtig spændende spiller, som vi så kan se, hvor landet er blevet, og hvor langt vi kan bringe det med ham. Og så har vi fået Mikkel Hylgaard, en hurtig angriber, som er kommet til OB via en ungdom i Ore og Svendborg. Mikkel er en spiller, som har en utrolig spidskompetence i at være meget hurtig, og det skal vi have sat i spil, og det håber vi på, at vi kan få. Så jeg er sikker på også, at Mikkel nok skal kunne bidrage til de resultater, vi skal have i 2020 og fremadrettet. Så har vi jo Kasper Larsen tilbage på Fyn, og Kasper har vi fået fra Nordsjøbing, midterforsvar, som vi har haft glæden af, og han er kommet forbi på besøg en gang imellem, og nu har vi så fået ham permanent, og vi er rigtig glade for også at få Kasper i stallen igen. Så en spiller, som ved, hvordan det er at være i OB, og en spiller, der har været ude omkring. En ung spiller, hvor vi sendte afsted ud i fodboldverdenen, og nu er kommet tilbage. Så har vi fået Mark Lieder, som vi egentlig har skrevet kontakt med fra sommer af. Men muligheden var, at vi kunne tilknytte Mart nu her, og det blev rigtig spændende. Mart er jo en angriber, som har en fysik og en direktehed i sit spil, som vi helt sikkert vil kunne bruge og kan bruge. Så vi glæder os til at se Mart få lagt bolden på hylden på Odense Stadion. Så har vi været helt i USA og hentet Nordmann. Det er Jørgen Skjelvik, som dækker midterforsvar og venstre bak. Han er venstrebenet og en rutineret nordmand, som blandt andet har spillet i Rosenborg og har været på landsholdet. Så det er en kapacitet, vi får til OB, og skal være med til at bringe de resultater, som vi nogle gange skal have. Så har vi forlænget med Hans Christian Bernard, en ung målmand, som skal skubbe på de to andre. Det er en fynbo, så det er dejligt at få forlænget med Hans Christian, og jeg er sikker på, at hans fremtid skal nok blive god og stor. Mads Frygkjær har vi også forlænget her i vinduet, og Mads er også en ung spiller, og Mads er en offensiv spiller, som har et godt drev med bolden og kan dække forskellige positioner i det offensive, og Mads fremtid er stor. Jeg tror, at Mads, hvis det bliver sat rigtigt sammen, og Mads får sat snuden i sporet og bliver ved med det, jamen, så tror jeg, at Mads nok skal bringe det vidt. Så ja, som vi også vidste, inden vi lavede det interview, så er der sket meget jo. Det folk er altid spændte på nu her, det er jo, er det så en pil op, pil ned, pil til side? Hvordan ser du vores vindue? Jamen, jeg er rigtig glad for det vindue her. Jeg synes helt klart, det er pil op. Vi har selvfølgelig også gå af med vores topscorer, og spillere, som har været i OB, er sendt videre til blandt andet Sønderjysk, ikke? Og det er klart, at det er jo altid sjovere og tilknyttede spillere, men jeg er helt sikker på, at det her transfervindue nok skal være med til, at vi kan stå endnu stærkere. Så det er pil op.